Jeg kan vedhæfte filer herinde i notesbogen, sådan at hvis vi skal samle op på en opgave, så har jeg noget, jeg kan tegne på, eller eleverne kan tegne på ved tavlen. Det foregår her ved hjælp af indsæt en vedhæftet fil. Og der kan jeg vælge en fil fra min harddisk. Her har jeg fundet en fra harddisken. Og jeg får så valget mellem bare vedhæfte filen eller indsætte et udskrift. Og der vælger jeg indsæt udskrift. Så nu printer OneNote en kopi her af det indhold, der er i filen. Så her kan jeg se, at det er hvad filen hedder. Og i den lille boks kan jeg se, at det er en fil fra min harddisk. Der står noget med C:. Nedenunder er så udskriftet af filen, og det kan jeg så tegne ovenpå. For eksempel med den elektroniske pen. Det er altså ikke tegninger, der bliver gemt i dokumentet. De bliver kun gemt her ovenpå på udskriftet. Fordi det er en fil, der er gemt på min harddisk, så kan eleverne altså ikke få direkte adgang til filen. Det er ikke sådan, at de kan gå ned på min harddisk og hente en fil op. Hvis jeg vil give eleverne adgang til filen direkte, så kan jeg igen vælge at vedhæfte en fil. Men denne gang skal det være en fil, som ligger i skyen, altså i holdsitet eller på mit OneDrive. Og der vil jeg typisk vælge en fra deres holdsite. Så jeg har synkroniseret elevernes holdsite. Det er den mappe her, der hedder SharePoint. Og det vil sige, at jeg har hentet alt materialet fra holdsitet ned, alle de filer, der ligger. Her har vi holdsitet for det hold, og der ligger faktisk kun én fil. Det er det her Word-dokument, der hedder Jeg er en fil. Og fordi jeg har brugt den knap, der hedder synkroniser, så har jeg altså også hentet det indhold ned på min harddisk, så det nu ligger begge steder. Og ændringer bliver så gemt både på min harddisk og op på holdsitet. Så her ligger den samme fil, det samme Word-dokument, Jeg er en fil. Og den kan jeg vedhæfte ved, som sagt, at gå ind i OneNote og vedhæfte en fil og vælge den her fil fra holdsitet. Og igen vælger jeg indsætte udskrift. Der er ikke så meget tekst i dokumentet, men det gør ikke noget. Det vil sige, at kommer eleverne nu herind, så har de faktisk mulighed for at højreklikke på det her ikon og vælge gem som. Eller hente en kopi, kan det også sidde i nogle tilfælde. Og så kan de faktisk hente en kopi direkte ned på deres harddisk. For det er alligevel et dokument, en fil, som de har adgang til inde på deres holdsite.